Så for at udregne konstanterne a og b til en potensfunktion, skal vi starte med selvfølgelig at have to punkter, hvor punkt 1 her har jeg valgt af x1 det er 5, y1 det er 7, og punkt 2 det er så x2 det er 6, y2 det er 9. Og så skal vi igen starte med at finde a, og det gør vi ved at sige y2 minus y1. Så det skriver jeg ind her. Og y1 det var 7 divideret med x2 minus x1. Og så udregner vi det. Og det er så a, konstanten a, den er lige med 2. Og så når vi har fundet a, så kan vi udregne b. For der ser vi y1 divideret med x1 opløftet i a. Og der fik vi a til at være 2, så det er 5 opløftet i 2. Og så udregner vi det, og så har vi b der, som så er